Så er det ved at være tid at få gang i juleforberedelserne. En af tingene kunne være at sy et flot forklæde. Forklædet det bliver brugt af både herrer og damer, store og små. Så jeg vil lige vise jer nu, hvordan man laver et pænt forklæde med nogle gode afsluttede kanter. Og det jeg viser jer her, det er faktisk for alle ældre, så selv børn kan være med til at sy de her fine forklæder. Det vi har forberedt, det er, at vi har klippet et forklæde her med runde kanter i sådan en hørmix. Og det mønster, jeg har brugt, det er Burdas mønster, hvor der er forklæder, grillhandsker, tehætter og andre gode køkkeninteriørting. Og så skal vi bruge noget skråbånd. Og vi skal bruge sådan et bomuldsnabbånd til at sætte på som strop i nakken og bindebånd. Lad os starte med at sy skråbåndet på. Jeg bruger sådan en helt almindelig forpresset 18-20 mm skråbånd, og jeg syr det på først fra retsiden, fordi jeg vil gerne have en afsluttende pæn pyntesøm, og derfor så syr det på først fra retsiden. Så jeg folder skråbåndet ud og lægger det her retsiden ud til kanten og helt op i kanten her. Og så syr jeg i den rille her med helt almindelig ligeudsyning. Og det er jo så her, man skal holde tungen lige i munden, fordi det, vi former her, det er det, vi skal folde båndet rundt om. Så hvis vi varierer vores bredde her, når vi kører, jamen så vil vi også få en varierende bredde i kanten, den færdige kant. Og så skal vi huske, at det er en runding. Og når sådan noget vævet stof, det runder, og det kommer på skrå, så kan jeg egentlig bare strække det ud og blive lige ud. Men så vil jeg få sådan en flanderet kant, der buler rundt i kanten. Så det er vigtigt, at jeg holder fasongen i stoffet og nærmest former stoffet ind i båndet. Så båndet skal have sådan lidt et fast tag på. Jeg strammer det ikke, men det er ligesom det, der har magten over stoffet. Og så skubber vi stoffet en anelse ind i. På den måde så får vi en kant, der falder pænt til. Det er selvfølgelig også en mulighed at bruge enten knappenål eller kloverklips til at holde styr på tingene her. Sådan helt ned og ud over kanten her. Se, så har jeg syet på den første ærmegabsrunding. Og den samme metode bruger jeg herover i den anden side. Så har jeg fået båndet syet på her i begge ærmegabskanter. Og skal så have det foldet om på bagsiden. Så jeg vipper det rundt om kanten her. Og her skal jeg så lave min pyntestikning. Og jeg vil gerne have sådan en lidt grov zigzag. Jeg har lige siddet og øvet mig lidt, fordi det er en god ting lige at lave en prøve af, hvordan tingene skal se ud. Jeg fandt hurtigt ud af, at det skulle være denne her grove zigzag. Men jeg synes, den skulle være lidt mere åben i stinglængden, og jeg så endt herhenne på en rimelig åben stinglængde. Så når jeg vælger sømmen, og så er det så, at I skal gå ind og lave jeres prøve, sy båndet på det samme stof, altså arbejde med de samme materialer, så man ligesom får rigtig syn for sagen, hvad er det, der sker med en søm, når man ændrer på den. Jeg sætter den her op i stinglængde, sådan der, så den ender som sådan en fin, åben zigzag. Og ved at bruge en zigzag, så ved jeg, at jeg får fuldstændig styr på min bagside, at den skal nok blive holdt nede. Og ved at jeg har syet båndet på for retsiden, så har jeg en flot kant her at køre efter. Altså båndet er ligesom lukket af på retsiden. Så jeg folder om på vrangsiden. Sådan der. Og så kører vi vores pyntesøm. Og man finder sig ligesom et spor i trykfoden, som man styrer efter. Og
hvis ikke du har så meget øvelse, jamen så sæt farten ned på din symaskine, så ikke tingene de stikker af, at man kommer til at træde for hårdt på fodpedalen. Så man får et jævnt forløb i sådan en pyntesøm, at den bliver syet med samme hastighed. Og det tager måske lige et par minutter længere, men hvis jeg fortsætter i det her jævne tempo, så er jeg sikker på, at jeg får en fin og jævn forløb i min pyntesøm. Så kom jeg i mål med min pyntestikning på skråbåndet. Og det ligger fint rundt her. Der er ikke noget, der buler eller noget. Så er vi klar til at skal kante. Og det jeg lige har forberedt, det er, at jeg har presset sømmerummen ind 2 gange 1 centimeter. Sådan her. Og så skal vi køre en lige stikning rundt i alle kanter. Vi finder lige vores lige udsyning. For at få ekstra styr på vores bindebånd, så tager vi det med ind i vores søm i ombukket her. Jeg har klippet 2 stykker af 75 centimeter. Og den vil jeg så lige sætte fast her på i den yderste kant, så jeg ligesom har styr på mit bånd, når jeg skal ombukke kanterne. Så det er bare lige for at holde båndet på plads, at det ligger ordentligt, at jeg lige kører her henover. Sådan her, så det sidder fast her. Og så er vi klar til at bukke. Jeg tager lige nogle af alle vores tjavser. Husk det. Klip trådet af undervejs. Og den folder sig fint rundt i de forhåndspressede kanter, jeg har her. Så kommer båndet ind og sidder rigtig godt med herind. Og så er det så, man kan vælge, om man vil stikke for bagsiden her, så man kører rundt i kanten og er sikker på at få lukket sin kant, eller man vil stikke fra forsiden, fra denne her side. Vi skal lige have båndet monteret i den anden side, inden vi tager turen rundt. Så det er på ret siden, vi syr båndet fast. Sådan her, bare lige med en stikning, så der er hold på det. Så sidder båndet fast her, og så folder vi. Sådan. Og så har vi altså båndet med ind i vores ombuk her. Så er vi klar til at sy rundt, og husk, du kan vælge, om du vil sy fra retten eller fra vrangsiden, alt efter hvad man bedst kan styre. Sådan, vi laver lige en fin hæft her. Og kører så ned over båndet, så det er så nummer 2 syning, der har fat i båndet, så vi er sikre på, at dem kommer til at hænge godt fast her. Og så kører turen hele vejen rundt. Og jeg skal lige vise jer et fif, når vi kommer her ned i hjørnet. Da jeg har presset mine kanter, der har jeg startet med at presse den nederste kant først. Den blev presset op med 2 ombuk, og så bagefter siden. Og det betyder nu, når vi kommer ned ad kanten, vi har et pænt forløb her. Prøv lige at folde op og gøre det modsatte, så kan I se forskellen. Hvis siden var presset først, så kommer vi ned i sådan en træls tut her. Og det er sådan noget, som jeg synes, man kigger ned i eller kigger ind i. Så ved at tage den nederste kant først, når I presser, og så siden ind, så får man opfra et flot, jævnt forløb. Når vi kommer hernede i hjørnet, så hvis man har en symaskine, der kan stoppe med nålen nede, de fleste har sådan en knap, de kan trykke på, der får maskinen til at stoppe med nålen nede, så kan jeg køre lige så stille herhen, og maskinen vil hver gang stoppe med nålen nede, til jeg har den rigtige afstand her. Og så kan jeg vende rundt. Sådan her.
Og så går turen tværs over bunden her. Så kommer vi herop til afslutningen, og jeg folder lige mit bånd med rundt, så jeg får godt fat i det igen. Og igen lige husk at lave en god hæftning her. Så kommer vi rundt på de tre sider her på forklædet. Så har vi vores top af forklædet, og den skal egentlig afsluttes på samme måde som hele vejen rundt. Her er der bare lidt bredere sømmerum. Så igen skal vi have vores bånd syet fast. Sådan her i hver side. Og det er også omkring 75 cm bånd, jeg har taget her. Så de får lige en stikning her for at blive hæftet. Så hænger båndene fast heroppe i toppen. Og her har jeg altså forberedt, at jeg først har presset en centimeter, og så cirka 3 centimeter, så vi ligesom får en bred kant heroppe i toppen. Og den skal jeg så stikke henover nu. Og der folder vi så båndet med op her sådan. Og så kommer det til at hænge godt fast her. Og båndet opad her. Så fik vi styr på sømmerummet, og det er altså fra vrangsiden, jeg har stukket her. Så vender jeg lige en tur rundt. Og så skal vi have lavet en stikning, der holder båndet på plads, og den kører jeg også tværs henover. Så nu syr jeg for retsiden. Jeg er væk med alle vores tråde. Så får vi simpelthen båndet syet fast nu her i den øverste kant. Kom stroppen til at hænge fast. Så er der lige lidt finpudsning med tråde. Og så kom vi i mål med at sy et super flot forklæde. Så kom vi i mål med at sy et forklæde. Her har vi broderet på broderimaskine. Det er nogle broderier, som vi selv har lavet inde i Premiere Plus 2. Og vi laver dem som en download via vores hjemmeside, så man kan hente dem ned. De kan broderes på broderimaskiner, der har rammer fra størrelse 15 x 24 cm. Men hvis man nu ikke har en broderimaskine, så kunne man jo eventuelt klippe trekanter af noget flot, grønt julestof, eller julet stof, klippe nogle trekanter og applikere juletræer på. En måde at dekorere på. Eller decideret vælge stof, der er lidt julet til hele forklædet, så ikke have applikationer på. Så der er uanede muligheder til at lave et fint forklæde. Så er det bare at komme i gang med den hyggelige madlavning i julen.